Faaborg, i Ringe, på Langeland og Ærø, på hele Sydfyn. Diablo. Vi er live fra Føtex Svendborg her til morgen. Det er den store åbningsfest, der er i vente. Klokken 8 slås dørene op til ikke bare en, men hele fire herlige åbningsdage, men med fuld turbo på, altså lige fra klokken 8. Nu kan jeg sige godmorgen til Kenneth Gade, varehuschef i Føtex Svendborg. Jamen, godmorgen. Dejligt, du havde tid til lige at kigge forbi, for jeg tænker, det er jo ikke sådan en helt almindelig dag på kontoret, kunne man næsten sige, der bliver knald på i dag. Ja, der har været lidt krill af maven fra morgenstunden af, men en fantastisk stemning i butikken, og nu glæder vi os bare til at slå dørene op. Der er jo et spørgsmål, man kan stille sådan en som dig en morgen som den her, og det kan enten være et rigtig godt og dejligt spørgsmål at få, eller også så kan det være røvirriterende. Men spørgsmålet er her nu. Er I klar? Vi er helt klar. Vi er helt, helt klar. Vi har lige holdt kick-off-møde nede i vores nye vinafdeling for godt 120 mand. Lige fået armen op over hovedet og fortalt hinanden, hvor godt vi har gjort det, og vi kan være tilfredse med det, vi leverede. Så jo, der er rigtig, rigtig godt gang i den derinde. Er det sådan mere eller mindre alle mand, der er kaldt på arbejde sådan en dag her? Ja, i løbet af dagen og de næste par dage, der tror jeg, alle folk de er i arbejdstøjet. Det er vi nødt til. Så små 150-200 mand kommer der til at være involveret til at give kunderne den oplevelse, de skal have, når de besøger Føtex Svendborg her i weekenden. Det er en af de dejlige opgaver, det er jo at få lov til at være med, når der også er glæde sig over, at der er nogen, der investerer, som man har gjort i Føtex. Man har jo investeret rigtig mange penge i at forny butikken og også at bringe den ind i fremtiden med selvbetjeningskasser osv., så man kan komme hurtigt igennem. Og på den måde kan man sige, der er Føtex jo også med til at lægge sådan lidt pres på de andre dagligvareforretninger i Svendborg og skærpe konkurrencen lidt, og det kommer forbrugerne og os alle sammen til gode og gør Sydfyn sådan set også mere attraktivt, at der er noget at vælge imellem. Og det er, at de er med på duberne alle sammen, så alt i alt synes jeg, det er jo rigtig godt, der er nogen, der tager initiativer, som man har gjort det her. Og det er jo så det, der blandt andet kan fejres i dag også, og så er der jo altså en rigtig, rigtig flot forretning, der står klar til at tage imod kunderne. Jeg ved ikke, om du har nået sådan lige at være en tur rundt og kigge? Jo, det var jeg, men jeg havde afleveret min jakke og mit dankort op i receptionen, så jeg ikke stod og flagret med det der, jeg skulle klippe snor, og så jeg ærgerte mig et eller andet sted over det, for der er masser af gode tilbud, og havde jeg taget en vogn med, så havde den været fyldt op. Men det lagde jorden om, og en af de nærmeste dage, Mone, kigger ned i stedet for. Vi har også gang i en stor Diablo Jackpot-konkurrence herfra. Min kollega Jakob Rask er flittig til at dele ud af Diablo Jackpot-lodderne til dig, og en hver anden, der måtte lægge vejen forbi. Vi skal finde vinderen af en indkøbs-shoppetur på 2 minutter. Vi tænder stopuret, og så er det ellers bare at fylde dagligvarer i indkøbskurven. Vi er i dag til stor åbningsfest i Føtex i Svendborg, og det hele kulminerer altså for os i hvert fald med den her store konkurrence om at fylde en kundevogn på 2 minutter. Og det var altså ved at samle et Diablo Jackpot-lod og lytte med i radioen. Og en af dem, der gjorde det, Mette, det var dig, yeah. Og du blev faktisk også den heldige vinder. Hvordan har du det? Jamen, jeg er mega spændt på hvor lang tid eller hvor kort tid 2 minutter det er. Men jeg glæder mig mega meget til at se, hvad jeg kan nå at fylde i vognen. Og vi talte jo i telefon sammen for lidt siden, og du har lige haft lidt tid til at tænke lidt. Hvordan reagerede du? Hvordan havde du det, da du fik at vide, at det var dig, der havde de her 2 minutter? Jamen, jeg var i chok. Høj puls fra starten, og jeg tænkte, shit mand, er det virkelig mig? Sådan noget, det sker ellers aldrig for mig, men jeg glæder mig. Mm. Og du har også haft tid til lige at gå en tur igennem varehuset herinde, og det blev en lidt alternativ indkøbstur, må man sige. Har du fået lagt en strategi? Ja, så småt, men altså nu ligger tingene jo nogle nye steder i forhold til det tidligere Føtex, jeg kender. Så det bliver nok også lidt kaotisk i forhold til, ja, hvad jeg skal tage. Men jo, jeg synes, jeg har sådan en overordnet strategi, så må vi se, om det holder. Er det noget, du vil løfte sløret for, måske? Bleer, rødvin og kød. Ja, det kan man altid bruge. Ja, det er det. Mette, rigtig meget held og lykke med det, og så håber vi folk. Lige passer på, så der er plads. God fornøjelse. Tak skal du have. De hører Føtex kunderadio. De gør vores kunder opmærksom på, at vennerne har den i aftenkonferencen og vil øjeblik gå i gang med at fylde en kundevogn på 2 minutter. Så for at støtte dig undervejs. Er du der? Mm. Husk dig så. Ja. Vi siger 3, 2, 1, go! Easy going up!
Det endte med at blive lidt af en hektisk omgang, de 2 minutter, der skulle bruges på at tømme Føtex-varehuset her i Svendborg. Mette, hvordan synes du, det gik? Jamen, jeg synes, det gik over al forventning. Heldigvis så var folk søde til at, ligesom, at trække ind til siden, og jeg fik mange af de varer, som jeg rigtig godt kunne tænke mig, så jeg er en lykkelig kvinde i dag. og der var kun en enkelt kollision undervejs, synes jeg kunne se. Jamen altså. Det er hvad, der kan ske. Der kommer vel lidt som personskade undervejs. Og Kenneth, hvordan var det for dig? Altså jeg tænker, var det lange 2 minutter at se? Det var spændende, det var sjovt. Jeg både følte jer og følte Mette rundt. Det var en fornøjelse at se, hvad hun gik efter. Jeg synes, det var en kvalitetsbevidst kvinde, vi havde med rundt der. Det var meget spændende at følge med i. Og så er der altså blevet samlet til bunke masser af varer, og du har en sådan rimelig lang kvittering. Jeg vil sige, vi står med den bong her, som endte ud med 5.127 kroner. Så jeg tænker, der kan blive til et par gode weekender, når jeg lige kigger rundt. Men jeg ønsker bare Mette tillykke. Det var fantastisk at se, om det er sjovt. Og glad for at se den begejstring, der var undervejs. Så er det hele værd. Mette, kan du løfte sløret for, hvad noget af alt det her skal bruges til? Jamen, jeg tror, en heftig grillfest. Så er vi godt i gang i hvert fald med det der. Og så min lille dreng, han skal selvfølgelig have gavn af alle de blære der. Selvfølgelig. Mm. Rigtig god fornøjelse og tillykke med det. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.